Yes! Kan du huske kage i en kop? Du husker det? Ja. Sådan dufter den her kakao. Ja. Hey, du der! Malte! Malte! Hvad fuck er du? Hvad fanden har du fået grimes om med? Malte, prøv at tjekke den her. Prøv at tjekke den. Tjek! Ad, den er factory nu. Ja, hvorfor er det ulækkert? Fordi, hvordan fuck har du fået den? Hvor har du fået den fra? Hallo Malte, du skal lige se min gun. Og Malte prøv at kigge min AWP. Jeg er ren. Malte, prøv lige at tjekke min. Jeg er sur. Hvorfor er I der varm? Det er fordi dig, har du været skæld? Der er også en, der giver mig. Hvad siger du? Han hedder Bobby the Bee. Han hedder bare Bobby the Bee. Og Steve så hedder hans fulde navn, det er Bobby. Bob. Du det? Det er fordi, den giver os gratis items. Og jeg også, Malte, jeg har også fået en Echo Redline. Hvad? Echo Red Laminate har jeg også fået. Må jeg så få din Blue Laminate? Jeg har også Blue Laminate. Skaff. Hvordan får I den? Hvem giver free items? Bobby, du kan ikke lige vise mig. Vise mig lige mig. Jo. Hallo, han vil have givet mig en kamp i fate. Hvad? Derfor slettede vi ham. Men så kan jeg jo ikke finde ham. Nej. Han hedder bare Bobby. Bobby the D, altså. Bobby the D. Ej, så hvorfor gad I ikke at have en bit fate? I sidder og lyver lige nu, hvordan kan ja. Men hvordan har I så fået de der skins? Jeg, nej, jeg kan ikke! Jeg solgte min guns, og så købte jeg nogle nye. Jeg har fået mine, Bobby. Jeg fik nemlig en af mine af Svenny. Nej, prøv lige. Det er navn, du selv. Nej. Hvad fucking har du kæft, der nej, ja. Nej, hallo, hvordan har I fået den? Jeg købte mine af Bobby. Nej, hold nu kæft! Du skal tage dem, ja. Ja. Hvordan så du? Tide! Nej. Han har kæft tidet. Og nu må han se, hvem det er Bobby. Det var Bobby. Skrid. Slap af, det var Bobby. Den her video skal hedde Bobby. Elias, den her video skal hedde Bobby. Hold kæft. Men det var Bobby. Nej, det var han. Come on, let's go. Ja. Det er Bob, der har givet det frie items. Det er Bobby! Hold nu kæft, det er ikke skide! Boy! Bobby, her! Alme, okay, Malte, du har hørt den rigtige historie. Ja! Det der bro! Hold nu kæft! Det var Bobby, der gav jer stemme. Nej! Jeg tror da ikke, der faktisk er det kan ikke koncentrere mig. Det kan jeg kraftigt med, eller ikke? Malte, det var Bobby! Nej, hold nu kæft! Bobby Bob Bob! Nej! Bare løs Bobby. Bobby kan sige. Jeg tror ikke på jer. Hvordan fuck kan jeg være? GG, tag det seriøst, for fuck's sake! Okay. Ja, tænker også, vi skal. Det var på. Bobby Bobby! Ja! Kæft, nej! Jo! Skrid! Jeg mener det, med. Ja. Det var Bobby! Ja, det var ikke Bobby. Det var Bobby. Er det ham, der ikke er på mere? Ja. Og så er der søgt Bobby the D. Hvorhen finder man det? Hvorfor søger man det? Søger bare på Bobby the D, og så kommer han frem. Han har allerede med 20 compete bait i den bedste stand. What? Og nu med 30 Vulcans i Raven. Hvordan søger man efter folk? Shit. Han har også 24 europæiske attracts. Hvordan søger man efter folk? 24 europæiske attracts, jeg siger. Og han giver en gratis. Ja, men mig løg på, at jeg ikke have en, fordi det var for meget. Hold nu kæft! Det er rigtigt. Ja, selvfølgelig vil du have en fucking beat bait, man. Jamen, det er rigtigt, kampit bait, og... Den der kampit, den gad vi gerne, fordi det var alt for meget. Hold nu kæft! Det er bare... Det er sgu meget. Åh, I er så dumme at høre på, man. Prøv lige at tage det til. Det er sgu rigtigt.
Nå, jeg forstår ikke, hvor du ikke tror på os. Jeg er virkelig chokket, og faktisk, jeg er helt trist, mand. Helt trist? Robin, han var så sød. Ja, og du... Ja. Vi blev nødt til at slette ham, fordi vi fik angst, mand. Ja. Yeah. Så du må jo dø. Ja. Og du flyder efter mig, den fede nar. Ja, fordi du er fed. Yes. Man tænkte, der ville komme mere flæsk ud af dig. What? Det er flæskehunter. The flesh. Alle hed flæskhunter. The flæskhunter. What? Flæskpound. Flæskpound. Du ved godt, flæskpound, det er sådan noget kødflæsk eller sådan noget. Ja, nu du har også mistet den her vej. Pit weapon var mere værd, så. Og du har også hvor? Jeg døde af granat. I har ikke været den her, Bobby. Jo. Kæft. Du sagde det bare sådan hurtigt. Jeg har ikke fået den her, Bobby. Jeg har ikke fået den her, Bobby. Jo. Jeg har ikke fået den her. Bobby har en hæft med de. Okay. Siger bare sandheden, men okay, hvis du ikke gider tro på den. Tag det bare overhovedet ikke seriøst lige nu. Nå, derfor vi taber. Kan vi godt tage det seriøst? Jo, men vi købte dem. Jeg købte dem for min egen life, men hvis jeg solgte dem, så købte jeg dem. Jeg fik dem, ja. Bobby. Hold nu kæft! Jeg fik dem seriøst, Bobby. Er det rigtigt? Nej! Jeg fik dem af Bobby. Yeah. Malte, det er rigtigt. Han fik dem af Bobby. Hold nu kæft, fælles i bag. Han har ikke nogen karakter, Pete Fade eller noget. Han har bare nogle fine gode items. Bobby, han også selv, hvis han har 30 milliarder items, så giver han stadig 30 milliarder for lidt mere, jo. Han giver også mig lollipop 100 euro hver. Nej, hold nu kæft! Au! Jot! Hvorfor tror du ikke på os? Fordi I lyver. Fordi I lyver. Bæh! Throwing a flashbang. Bæh! Bæh! Max! Bæh! Ej, jeg faldt ned af fød. Jeg havde lige en fucking... Yes, du gjorde det. Jeg havde lige en fucking... Ej, jeg kan være pis. Hvad fanden var det, der fløj i luften? Det var en tøvs. Mighty! Mighty! Hvor crouch roten op i luften, okay. Og så sige hula hula hula. Kom nu blod. Hula hula hula. Jeg knifer den. Ja, nej, for lille Luke! Nej! Nej! Det gør du bare ikke, det der pis, man. Nej! Der er en der! Au! Au! What the hell, man? It's in A! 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 One heaven! One heaven! Hvad er en AB? Ja! Ja! Hallo, jeg har 14 liv på grund af alle jer, mand. 14 liv? Jeg sagde ikke 14. Jo. Jeg sagde 14. 14 liv! 14 liv! Jeg har lige skrevet noget for at irritere. Ace! Ace! Hvorfor skriver du det? Fordi jeg fik Ace. Hvad har du gjort for dig? Jo. Du har ikke engang mere end 5 kills. Kills? du har ikke engang mere end 5 S-kills. Det er det kills. Valde, jeg har faktisk 100 S-kills. Du har 2 S-kills. Og den ene er som dig. Og den ene er dig. Og den ene er dig. Og den anden er fat ass. Oh, what? Eller hvad man... Tror jeg bræk. Hunter, svin, hunder. Det er hunter. Hunter, svin, hunder. I'm planning this wind hunder. I'm planning this wind hunder. Ui, scheiss.
Hvem har fået en hammer? Geert! Hvad fanden er Geert? Mig. Åh! Jeg tror, jeg har skruet ned på min musik, det er sådan. Det er spil. Spil? Spil. Det er spil. Spil. Jeg kan også skruet ned på det. Spil. Fuck, man. Skills. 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 Flask den. Der var en outside. En outside. Det er jo fattigt, vi vinder det her selv. Eller sådan, det går godt lige nu, selvom vi er så fucking random. Jamen altså, vi sidder og snakker om... Ej! Ej! Så snakker om Bobby jo. Hun er kæft. God gamle Bobby. Søde dig. Kæk i ham, der går meget foran en! Okay, men det kan godt være, at det ikke kommer ret. Som den, som en, der hedder Hobby. Helvede, mand. Nej, det passer jo ikke. Jo. Malle, ej, okay. Malle, skal jeg sige, hvor jeg har fået min egen fra? Pig. Bobby. Hvor kæft. Du sagde nedtur, du. Hallo, plant. Plant. Bum. Plant. Plant til bum. Kinois, plant, plant. Ja. Ja. Shit. Oh shit. Jeg skal ikke skyde. Oh fuck. Åh, du rimer så. Fanden, jeg tror, at det var en Kinois, der gik derovre. Han kunne flytte bare gennem flygget om der. Hvem fik han, tror mig? Rock your body. Come on everybody, rock your... Everybody rock your... Fuck, vi har mange ting. Bumpe. Vi er bumpe. Hvad for bump? Bump. Bump. Ej, Bobby. Bobby. Oh, Bobby. Oh, for Bobby. GG. Master Yoda, giv mig bump. Ha. Der var sådan noget røgn over. Hvad laver I herude? Vi går udenfor. Vi går tur. Oh, det kunne ikke have det ud. Vi går tur, Elias. Au. Der er en heaven! Er der en heaven? Oh shit. Han er bare fyret afsted, mand. Men jeg tog så alligevel rimelig meget skade. Hvor han ligger der. Åh, oh, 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 oh. Oh, jeg har bomben. Oh, fuck. Hvordan er oj, nej. Plantet i A og bag. Den er plantet i A. Plantet i A. It's planting it. A. Måske ikke heller komme frem med en lille snakker af en AVP. Øj. BP. Yeah! Drunk motherfucker is playing competitive. Ja, boy. Ja, boy. AI. Jeg var død nu. Lang tid. What the? What the? Can I get the bomb? Der er lady. Lady, can I get the bombs? Get the bombs, sådan. Jeg har en bombs. Han hedder... Kan du have den der kanin for lady? What the fuck, hvem er det skønt? Lol, prøv lige at vente, hvor Jeep skal den hejmelte jøde. Hejmelte jøde?
Ej, hun kastede den. Det er tid til at skrive til ham lige nu, og så er det spørgsmål. Sige til, at man har en handicap og kan nøje sig. Nej, det er Jeep, det er jo ikke Nilla. Eller Nick. Har Jeep? Steam? Nej, du er på Facebook. Lol, har Jeep Elias, Facebook? Elias, Elias, hvor mange kills har du? Prøv lige vise det. Jeg har 10. Nej. Og jeg købte den i forgårs. Ej, jeg har ikke købt i dag. Har du købt den i forgårs? Yep. Jeg siger min mor i forgårs. Malte, bombe, bombe, Malte, bombe. To sø. Jeg har en AWP. Malte har bare en bedre AWP end dig. Oh. Oh, in the brotherhood, nigga hood. Malte, kom nu, vi spiller competitive. Malte! Ja, jeg skulle bare lige skrive til Joy. Joy? Joy. Joy, en fucking Joy. Joy. Det er en granat. Oh, 5 HP. Jeg knækker nok på den der kasse den granat. Man. Oh, one bang. Oh. Hvad fuck skal jeg give nu? Jeg har ikke tid. Jeg er lige skrevet til, men jeg har ikke tid på fuck sake. Jeg vil klare. Jeg tror på dig. Ja, Elias, er det ikke jeg har 6 liv. Nice. Du har 5 liv. Jeg er 5 HP. Ja. Fuck. De sidder sikkert et kamera på. What the fuck. Okay, 11 liv mod dem. Ja, det kommer ikke til at gå særlig godt. Jeg lover på den outside. Nej. Nej, det er secret. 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 Vi skal nok ikke hjemme tæt på hinanden, fordi så kommer vi til at plukke hinanden. Plant, plant, plant. De har begge to AV, og I bruger begge to Deagle. Ja, og vi har begge to 5 liv. Nah, du har 6 liv, han har 5 liv, det går ikke. 5? Jo, det går ikke. Du sagde 5. Jeg gemmer mig fandme her. Jeg gemmer mig. Du gemmer dig 5. Se til, når de kommer, hammer. Nice! Get rigged! Nej, jeg kan godt tage ud af mit spil, fordi jeg snorer så meget. Okay, det er rent slået mur. Hvem er det? Henning Claus! Hvem fanden er Henning Claus? Hvem fanden var det for en grin? Det er mig. BG. Aaaaah, hvor ulækker! Hvad skrev han? Biggie. Biggie. Han går ud til kasten. Nej! Hvor er der en? Jeg vil fandme knife. Aaaaah, hjælp mig, secret. Jeg er søgt, nu vi. Flæk ham! Det er ligesom en kæde. Flæk arm. Det er den, der er gået i læk. Det er Bjørn. Flæk arm. Hallo, hvor du har Bjørn, mand. Det er bare så sjovt. Det er også synd for ham, men det er sjovt. Fuck, nej! Der er en hus! Der er en hus! Malte, der er en hus! Oh shit. Det er jo ikke, Jørgen. Wow, jeg tror... Jeg prøvede lige at no-scope det, Elias. Han lignede en under dig, for fanden. Er det? What? Fanden. Han mistede dig! Dårligt. Saber, hvor er dejlig, du skal ned og have bomben! Find a secret! Gudias! Er den secret? Ja! Det giver du på den forkerte vej! Det er genius, det er! Det
er ligesom Gulli. Det er den langsomste vej, man kan tage. Det er ligesom Gulli. Hvis du vinder, du er til Europa. Sidder en under dig. En hus, en hus. Plant, for fanden, plant! Nej, Likas! Jeg var sgu da god, mand. Du er OP-spillet, mand. Ja, tak, jeg ved det. Jeg prøver at sige det til mig. Vi kan stadig godt vinde. Er du så søvsing? I'm gonna søvs you. Så du bare bare op i hans hand. What the fuck? Rock the body. Everybody rock the body. Hey! Shit! Aaaaaaah! Er der ikke en kæmpe? Ja. Kom her tilbage. Oho! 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 Ej, jeg bliver det! Så han skrev også what the fuck til dig. Og how og det. Kan ikke give det. Det var sgu det kamp jeg døde af. Okay. I'm gonna serve you. I'm gonna serve you. Go go go. Lol, du er en stalker mig, Mette. Åh, oh, lol. Eller er du dum? Shot. Rough your body. Oh, fuck, der var lige med. Body. Hvor scheisse, man. Du var aldrig gift med, har jeg tjert mere. For helvede, jeg dør. Altid. Fuck. Fuck, det var pinligt. Har taget ham på mig. What the fuck? Shot. Hvad går nu i gang? Bomben for fanden. Nå ja, det kunne du også nok miste. Stop det op. Mati! Er der bag dig for helvede? Hold kæft! Hold kæft! Go! Ned og plant! Hvad der for? Ned i plant! Kan du køre? Bag dig! Så bare stil og kjær! Okay! Hold kæft! Han er bare ned og så stille og så kigger han ikke bag sig. Oh fuck! Kommer lige så til, at jeg presser på kylder. Hvad er der med? Skal lige søge ind igen. I'm gonna søge you. Go in Ganobi. I'm gonna søge you. Hvad er der nu, Malte? Malte, vi går outside. Kan vi godt blive det? Hvad er der outside? Du tager for øjen! Efter en dårlig anden, der er Obi-Wan. Luke, hvor er du blind? Mener du? Jamen, du er blind. Mener du? Du er blind! Mener du? Du er blind! Mener du? Du er blind! Mener du? Jeg mener, du er blind! Hvad? Mener du? Jeg mener, du er blind! I'm gonna save you! Du er blind!
Oh my god. Jeg er sublen! Kæft. Du er sublen! Hvad? Jeg troede, det var Golden Koi-teamet. Kæft, du er blind! Det er ikke mere. Nu vil jeg hellere være Crimson Whip. What the fuck? Du er blind! Lige du er blind! Kæft! Lige du er blind! Fuck, du er nærmere hørt på din fede. Lige du er blind! Kæft, hvor det er sådan. Nu er du blind! Kæft, hvor det er. Luke, du er blind! Hvad er det smidt ud af, Nick? Vi ses. Luke, du er blind! Jeg smidt ud af samtalen nu. Luke! Nej! Jeg står i en hus. Ja. Nej, han er ikke derhen af. Elias, prøv lige ind i huset. Prøv lige. Elias, du har 15 sekunder til at fucking nakke ham. Hush! Hvad er det, jeg smider dig ud nu? Vi ses. Nej. Jo, vi ses. Jeg er allerede på vej ud og smider dig ud. Nej, shut the fuck up. Ses, Malte. Ses. Ej, det var sjov. Fuck, du er klam. I'm gonna taste you, not least. I'm gonna taste you. Luke, Pookie. Haha! Nej, Luke, Pookie. Kæft, den er kraftig, man. Det var ikke sjovt. Fuck, den er kraftig. Åh, oh, du kan ikke have spredt mine ben der. Nej, det gjorde ikke. Sygt. Sygt. Kæft mig, jeg tror ikke ham. Sygt. Åh, jeg skulle lige til at skyde dig. Åh, flæskesteg! Åh, flæskesteg. Nå, han er da knivet mig. Hvad? Knivet mig. Kig i ham. Så sagde du, åh, flæskesteg. Der er en med Fiben. Ja, der er ikke en Fiben. Der er ikke nogen Fiben. Der er ikke nogen Fiben. Bum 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 bum. Russia feel like. Okay. Ah, de har ikke! Kål! Kål! Aaaaaah!
Lad være med at skrive sig med dine tøjer. Hvorfor ikke rampe? Yes, sir! Det der, det var kroppen. Det der, det var atro-pini. Kom nu, man. Vi skal vinde der pis. Nå, gå! Hå, nu, gå! The bomb is ticking. The fuel. Oh, hi. Oh, hi. I don't know. The fuse, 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 fuse. I'm running my bomb, say. Fuse, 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 fuse. Fuse. Finish. Say, I need juice. Throw me juice, I. Okay, nu skal vi vinde den her. Og du er med juicy balls af. Åh, Luke! Hallo, ja. Hvor gør vi det, drenge? Giv mig det der. Lad være. Kan du godt lade være med at gøre det der hele tiden? Kan du stoppe? Og lige at du holder din kæft. Hvad fanden? Hold nu kæft. Åh! Vi sniper hinanden i stykker. Hvor du skal på fire? Skal hinanden i stykker, drenge? Jamen, vi har min okay. Vi får vildt i stykker, så giver vi dem sikkert. Okay. Du er sikkert. Der er altså ikke nogen. Jo da! Og så den går sikkert. Du er vandet, Pah! Hvad er det, du ser ham? Hej! Ja, men ja, hvor er det, hvor er det, hvor er det, hvor er det, hvor er det? Ja. Drenge, klokken er 10. Hallo, ham som har lavet det her klip, han er fandme skæv. Drenge, ham der. Drenge. Ham der. Drenge. Drenge, klokken er 10. Nej, nej. Jo, prøv så at kigge. Nej, klokken er 20. Bum, bum, bum. Klokken den er 77 i kvart. Nej, den er 72 i 40. Hold nu kæft med det her skraldsnak. Skraldsnak? Det hedder pølsesnak. Pølsesnak. Pølsesfinger. AAAAAH! Du nakkede ham, da. Ja, sgu da. Din pølsefinger. Må jeg gerne nakke dig? Ja, dræb ham lige med kniv. Gå. Pølsefinger. Tag lige din kniv frem, Elias. Tag den frem. Nej. Jo. Jeg kommer bagfra. Jeg tager din kniv frem. Nej, fuck this motherfucker. Tag din kniv frem. Tag din kniv. Den er hurtig, hurtig. Ej! Marti, man. Du er gennem at grine. Jeg gik bare ind, og så havde jeg bare lyst til at skyde. Du siger skide. Skide. Det var på grund af, jeg havde lyst til at skide. Oi. Oi, mig. Oi, min sikker hoved. Piu, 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 piu. Nogen, der ikke er særlig gode til at sko. Piu. Piu piu piu. Nu blev min skærm bare lige piu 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 piu. Hå? Fuck, min skærm den er blevet mørk. What the fuck? Nu er de Jill. Så er der godt, klap hans. Malte, kig bag dig. Dun. Dun. Hallo, I skal tage sammen. Flyt dig! Er det din parti?
hvis jeg bare lige skyder det der et skud, vi ikke indfolk, jeg bare slags skud. Hallo, Mathis, hoved. Så du bare spurgte op! Defuse med Deaster! Kom nu med Deaster! Kom nu, defuse med Deaster, kom nu! Med Deaster pulse! Med Deaster pulse! Hvad er det? Det hænger! Yes. Ah, okay. Okay, ikke mere nu. Yeah, because we have a motherfucker who just want to be kicked. No. Hi. Yeah. I'm in. Oh, det var godt, Nas. Men lad os se, du kan komme over på de der pæle derovre. Ej. Jo. Ej. What? Der står ikke engang med Steam. Hallo. B, man. Det er B, man. Flyt dig. B. Hallo, B. Flyt dig. Nu. Kom nu, Malte. Vi vil gerne vinde dig. Så går jeg nøjde. Jeg er sgu da ikke planten. Nej, men de var på. Wow, du vandt runden uden at samle våben op, Luke. Shit. Skal vi gøre det igen? That's negative, hørte man bare. Let's go! Let's go! Hey, CT, I have 900 ping, ja, og jeg er lige død. Fuck the matchmaking system. The fuck? Throwing smoke! You never come out! Hallo, vi er snart blevet bandet forever. Guys, please report them. What? No. No. To you. Thank you. Left. Smoke. You see, we are in a new team. When your teammates can't understand hype. Fuck, han lavede bare kæft nok helt vildt meget. Sur, mand. Fucking skyder meget op. Fan. But you are gay.
faktisk typisk gammel ordsprog. Jeg føler mig lidt. Nå, Malte, det er den endelige kamp om hvem der kommer afsted på den uendelige unirejse. Unirejse? Nå! Jesu har bare flyttet dig. Flyt! Nej! Ja! Ej! Hvad fanden laver I? Hør mig de der mærkelige lyde. Så ved du godt, hvad bløder. Ej. Spændende. Jeg havde faktisk tænkt at slå Malte. Så kan du. Din satan. Jeg slår mindst én player ihjel hver som pinde til. Hvad gør du? Last move. Thanks. Oops. Aha. Gay to the pain of me. Han er roof, Elias. Ja, men jeg er også i gang med. Aha, Party all the night. Party all the night. Party all the night.